I sidste episode. Nej, ved I hvad? Hvis I ikke husker sidste episode, så er det bare dejligt. Gå tilbage og se den. Jeg har ikke fortalt, at der er zombier dernede lige nu. Nej, vi prøver bare at gå ned og håbe på, at der ikke er. Ellers er det ret trist. Så må vi bare dø. Nu er jeg i tvivl. Er der en i nærheden, eller? Is somebody here? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det er bare, den der lyd, den fik mig bare lige af. Det troede jeg, der var nogen, jeg havde. Vi kan også gå herhen. Nej, du har ikke set mig. Du ved ikke noget om mig. Du kender mig ikke. Hvad fanden? Hvad fanden det? Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Okay, lad os se. Ja, blip. Ja. Så skal vi bare lige droppe et eller andet. Og putte noget i tasken. Har vi noget? Vi har en plads til det. Godt, så putter vi noget i tasken. Det kan bare blive det der morfin. Injecting ting. Blablabla, whatever det er. Og så har vi flere slugs til mine Winchester. Yeah, America. Nej, Danmark, Martin. Danmark. What the fuck? Jeg skal snart spise noget mad også. Jeg går ud, din nar! For helvede. Du kan jeg høre lyden deroverfra. Mærkeligt. Vi kan prøve at gå dernede. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har tænkt mig at gøre lige nu, faktisk. Vi skal bare videre. Kommer jeg ikke dernede fra? Nej, det tror jeg ikke, jeg gjorde. Nej, det hus er lidt for højt, til jeg kunne komme dernede fra. Fordi så høje hus var der ikke dernede, hvor jeg kom fra. Det er jeg 100% sikker på. Så lad os prøve at løbe dernede. Nej, løb for satan din nar! Goddammit. Lad os løbe ind i den her busk. Busk! You can see me. LOL. Jeg synes, det er så grimt, at man kan gøre det. Det giver ingen mening. Game, why you know, makes sense. Okay, hvis du bare skal stå der, så går jeg altså igen. Og selvom du også sikkert er... nej, kan du med det med? Hvad end det betyder? Nå. Han står bare der. Nu er det der, han er sikkert. Nej. Okay, fint nok. Så går jeg bare videre. Det her går lige en by, hvor man skal passe på, fordi at store byer, de er farlige, på grund af, at der kan være spillere og sådan noget lort. Så ja, vi skal passe på. I kan prøve at gå op på taget her, hvis der ikke er nogen zombier, der lige får det efter, når man er godt op. Det ser ikke sådan ud. Okay, det er måske et dumt sted at være, faktisk. Fordi at hvis der er nogen deroppe eller andet sted, så kan det sagtens snipe mig. Og det samme, hvis der er nogen deroppe. Der er et tårn. Og så videre rundt omkring det hele. Så det er faktisk ikke et specielt sikkert sted at være her. Lad os komme ned igen. Hvis jeg kan vinde stigen. Okay, det er lidt, ja. Hvor enten er, jeg klikker bare, så kommer jeg ned på en eller anden random måde. Og så... og så hænger vi i luften. LOL! Det her spil giver ingen mening. Det må man lære at leve med. Jeg håber ikke, vi må så drop down eller sådan noget. Det overgår jeg virkelig ikke. Okay, lad os bare... Det er ikke altid, at jeg bliver skadet, når jeg kommer ned fra sådan et sted. Lad os bare løbe, indtil vi finder noget, vi kan gå ind i. Vi går ind i det her. Au, for satan! Hvad fanden laver du, mand? Jeg tror godt, at vi kan gå ind i det der. Det tror jeg... Men kan man? Nej, det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror faktisk ikke, man kan. det kan man ikke. Tror jeg ikke. Nej. Vend om, Martin, din der. Okay. Så vender vi bare om. Det er sådan nogle intelligente lyde, det laver. Man kan gå ind i det der hus, men jeg rukker ikke at gå ind i det hus, når der er så mange efter mig. Jo, så skal det være et stort hus, selvfølgelig. Jeg skal jo ind i et eller andet hus. Lad os se.
Herp. Så kan I lære det. Loops. Herp. Ha, ha, ha. Sådan kan man også slippe væk. Slip bare væk. Okay, yes. Ja, de kan ikke nå at fange mig. De når at give op. Og så fik jeg en mail. Fantastisk. Et kæmpe stort ur. Yeah. Fordi at småt er for småt. Eller noget. Jeg ved det ikke. Småt er for mainstream. Sådan. Yes. Nej. Ah, løb for satan. Ja, fordi at løbe er for mainstream, så går vi ind. Kan man godt gå ind i det her? Eller er det bare sådan en, hvor man bare kan gå ind, og så kan man gå ud igen? Ligner de rimelig meget. Nej, men... Der er faktisk ting, der er herinde. Huh. Interesting. Og det slags kan jeg ikke bruge. Vi kan lige spise min mad her. Og så kan jeg tage... Mere pasta! Så er vi fri for de der... Hvad hedder de? Det kan... beans! Bønner for satan. Jeg har nok Microsoft Max. Og jeg har stadig nok Microsoft Max. Vi kan ikke åbne for den dør. Vi kan ikke åbne for den. Den er allerede åbnet, så derfor kan vi ikke åbne for den. Prøv at åbne for en dør, der allerede er åbnet. Det er sådan lidt... Så man kan selvfølgelig åbne den mere, men... nu kommer jeg... Jeg kommer i tanke om et citat fra en film, der hedder Filibus. Så politiet banker på. Luk døren op! Så hans kommentar. Ham, der skal lukke døren op. Man kan ikke lukke en dør op. Man kan åbne og lukke en dør. Man kan ikke lukke den op. Og det passer jo egentlig meget, meget rigtig godt, fordi den lukke op... Det ord giver jo egentlig ikke rigtig nogen mening. På en måde. Hvis man tænker over det. Gør det. Ikke i mit hoved i hvert fald. Og heller ikke i hans hoved. Hvad han hedder. Jeg har ingen idé om, hvad han hedder. Men han er vel meget, en meget hyggelig skuespiller. Gæt af på. Jeg tror egentlig ikke, der er noget brugbart herinde, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det skal jeg i hvert fald. Det kan jeg godt sige, jeg skal. Så det er jo trist. Hvad skal vi gøre ved det? Det ved jeg ikke. Ingen tid. Fordi hvorfor skal vi gøre noget ved det? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. What? Er den connected med en anden bygning? What the fuck? Det har jeg aldrig set før, faktisk. Det må jeg indrømme. Endnu en gang må jeg indrømme noget. Ligesom politikerne, der skal indrømme alt de fejl, de laver og sådan noget. Goddammit, jeg kan ikke se en skid. Sådan der. Lad os se, hvad har vi her? Vi har noget scrap metal sat ud til. Yes, scrap metal. Og en toolbox. Og et dæk. Jeg vil da sige, hvis man skal samle en bil, så er der mange gode ting herinde. Men nu er det sådan, jeg har ikke nogen bil. Fueltank, det kan jeg næsten aldrig finde. Jeg kan så bare ikke bruge til en skid lige nu. Fordi jeg har ikke nogen bil. Øv. Kort sagt, øv. Et kort og godt øv. Så er vi alle sammen klar. Woo! Spin me, babu. Hvad hedder det? You spin me right round, baby, right round. Wow, wow, wow! Lad os se. Så kan vi måske, hvis vi er heldige, gå over her uden at komme til skade. Hvis vi lige sådan gør sådan der. Yay! Og så kan vi lige tjekke det her sted. Endnu en fuel tank. Tænk engang. Så ved jeg da godt, hvor jeg skal hen, hvis jeg finder en bil. Jeg har fundet en bil før, faktisk. Why did the sheep just shoot this one? What? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg kan ikke hans sprog. Eller hvad? Empty throat can. Ja, lad os da tage en tom dose for at smide vores... nu ved jeg ikke, hvad. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Det ved jeg aldrig. Det synes jeg er sådan typisk mig. Jeg ved aldrig, hvad jeg snakker om. Jeg siger bare noget random. Nå ja, painkillers, var det, fordi man kunne droppe. Martin, snak om noget andet. Du har ødelagt det emne. Du har fejlet. Nej. Du har fået F. You shall not pass. Det er så altså grunden til, at man ikke vil have Gandalf som... hvad hedder det? Døbbedøbbedøb. Hvad hedder sådan en overhovedet? Lad os bare kalde ham for ham, der skal give dig, ham, der skal fortælle dig, om du er her. Det er jo ikke en lærer, hvis det er til eksamen. Men lad os bare kalde ham for ham, der skal sige, om du har passeret eller ej. Bestået hedder det. Bestået eller ej. Ja, det er derfor, man ikke vil have Gandalf som ham, fordi at... Ja, så bliver det bare, you shall not pass, lige meget om man passer eller ej, så...
Så, ja, det er ikke sjovt. Og jeg troede, det var Mountain Dew. Men det var så bare mere baked beans. Mountain Dews er noget af det mest sjældne i dette spil. Og hvad er det? De fleste ved sikkert godt, hvad en Mountain Dew er, for det findes i virkeligheden. Det er en drik lidt ligesom 7-Up og Pep... Nej, ikke Pepsi, hvad snakker jeg om 7-Up og faktisk kun det og sådan noget. Og hvorfor er den så sjældent i det her spil? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ingen idé om, hvorfor den er det. Og gør det nogen forskel? Nej, faktisk ikke. Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad den her gør godt for. Men okay. Jeg ved, at man kan fjerne den på en eller anden måde. Så løb jeg bare udenom. Ja. Så meget hjælp det nemlig. Hvorfor kan jeg ikke fjerne den? Det giver slet ingen mening, mand. Hvad fanden? Hvad fanden det? Hvad end det betyder? Oh, ups. Døb. Lad os se, hvor skal vi løbe hen? Hvor skal vi løbe hen i nat? Martin T. stille. Jamen, så bliver der ked af at se videoen. Jamen, dubbababu. T. stille alligevel. Hvad? Oh, vi skal løbe derhen. Lad skolen! Yay! Dun-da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 . Den giver jeg ikke. Yay, skolen, da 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 da. Det er skolen, da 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 da. Det er skolen, da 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 da. Det er en Makarov med Makarov Max. Da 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 da. Lad være med at synge, Martin. Og endnu en Makarov med Makarov Max. Og en masse lort. Og sådan nogenlunde brugbart lort. Nej, det overgår jeg ikke. Det er jo. Hvor vi lige har chemlight, som kan egentlig godt smide. Goddammit, sådan der. Så er jeg plads til noget andet. I stedet for dem. Fordi at de laver alligevel ikke særlig meget lys. Og de er egentlig bare bruges der, at du kan blive opdaget af andre spillere. Så ja. Oh shit. Er det? Oh good lord. Ah, fuck. Jeg troede, det var camo clothing. Jeg troede, det var et ghillie suit. Lad os prøve at tjekke det her. Camo clothing. Næh, det er den jo ikke så meget ved. Det ville lidt bedre, men... Ah, fuck, man. Jeg troede, det var et ghillie suit. Det ville have været så fantastisk, hvis det var. Nå, nu ser det mindst lidt anderledes ud. Så kan jeg skjule mig lidt bedre, tror jeg. I græsset i hvert fald. Lad os se, det kan vi ikke bruge sådan noget, det der. Døb. Hvem fanden er det? Det er en... Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg har en idé om, hvem det er, men jeg vil ikke sige det, fordi hvis det er forkert, så vil det være verdens sygeste insult nogensinde, og derfor... Ja, jeg vil bare ikke sige det. Lad os se, hvad har vi her? En lige ui! Yeah, ma. Det gider jeg ikke at sige, fordi så altså, vil det sige som racistisk. Man kan ikke sige noget i den her verden. Jeg er for helvede, mand. Det er godt nok trist at leve, var Martin. Ja, det er det i hvert fald. Kompas! Fedt. Ikke et skide. Og der er endnu en taske ting her. Hvad kan det være? Det er åbenbart en AKM Mac. Det er åbenbart en taske, vi følger det her spil. Sådan ser den Mac ud. Det er en taske. Herp, derp. Det giver mening. Lad os se. Har vi nogen lige Anfield skud her? Nej, det er ikke lige Anfield. Hvad har vi ellers? En masse lort. Ja. Yeah. Hvad har jeg stadig den der? Nej. Lad være med at hoppe. Hvad fanden laver du? Nå, man kan skifte frem og tilbage ved den her, eller hvad? Så vil jeg en clothing. Ja, okay. Jeg vil sige, at den her camo-ting, den er faktisk bedre. Så bare lige drop den her, så hvis nogen kommer og tager den sådan lidt. Ja, yeah, ghillie suit! Hva? Det er jo det, jeg bor i forvejen. Hvad fanden? Trololololo. Lad os se, gear. Er noget her, vi vil have? Døb. Nope, der er ikke en skid, vi vil have. Er det her lige Anfield? Yay! Lige Anfield Mac. Yeah. Sådan skal det gås. Åbenbart. Har jeg lige fundet ud af. Tanken! Woo!
Yeah! Dun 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 dun. Penis! det lå jeg mærke til, da jeg redigerede videoen sidst. Så lå jeg mærke til den. Hvorfor penis? Grønne chimlights. Jeg mener, det er vist de sjældneste chimlights. For det er det, men jeg finder mest sjældent, så jeg tror, jeg... ja. Godt. Lad os lære russisk. Kau. Kau. Lul. Og jeg har ingen idé om, hvad det der er. jeg tror bare, at give op. You have failed your test. No. Godt. Lad os komme ned igen. Har jeg ikke hat på før? Jeg mener, jeg havde kasket på før. Det har jeg ikke mere. Lol. Den var egentlig heller ikke rigtig godt for så meget, så det er sådan lidt ligegyldigt med det kasket. Yeah, outside again. Da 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 da. Windshield. Det er ikke en skid, det er faktisk bare en rest. Jeg tror, at jeg ikke ved noget. Måske kan vi gå ind i det der store... Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Oh shit. Jeg håber virkelig, at de laver et map til standalone, hvor der er rigtig, rigtig mange hus, man kan finde med meget forskelligt loot. I stedet for næsten alle sammen hver gang, så det er ret forudsigeligt, hvad der er loot. Ah! Puha. Kunne det ikke være sjovt at finde noget eksplosivt, og så bare springe det her hus i luften, hvis man altså kan? Yay! Yeah! Wait, what? Okay. Wow, what? Hvad? Okay, ja, fint nok. Lad os bare komme ud igen. Det var mærkeligt. Ah, her kan man komme ind. Det der gemmes også super mange. Det er bare egentlig ikke... Ja, sidste gang jeg var der, så var der ved en sten. Det er ikke særlig meget godt. Der er masser af mad her, det må man da sige. Vi kan vel lige så godt bare lige drikke os og tage en ny en. Og cola. Og så gear. Og sardiner. Jeg kan ikke lide fisk. Så den gider vi ikke have. Bare fordi jeg ikke kan lide fisk. Whoa, what? Oh my. Nej. Det er ikke færdigt der. Nej. Det er ikke fair. Fanden. What? Det er da ikke fair. Oh my god. Jesus Christ. Det er ikke fair. Fuck. Whoa, what? Nå, det her er stadig sådan lidt bugget. Når man kigger rundt. Nej, det duer ikke helt lige nu. Jeg kan ikke finde det. Lige der. Oh nej, vi falder. Ja, det er bug. Det der spiller bare en stor bug. Det burde ikke eksistere. Jo, det burde det i hvert fald, for det er fedt. Eller det er jo egentlig et mod, men det er også et spil. Og spillet generelt er bare sådan lidt rimelig bugt. Jeg gider ikke have en Winchester, når jeg har lige anfældt med hele den her skud. Lige anfældt, den larmer også lidt meget, hvad jeg husker. Det her kan godt være problematisk, men det går nok. Det kunne være dejligt, hvis den der zombie gad opfører sig ordentligt, mand. Hvad fanden? Lad os se, hvad har vi her? Jeg tror, det er en virkelig god...